Kuffert, kuffert. Og goddag derude, Brise her, og velkommen til en video her på kanalen. Velkommen til en helt speciel video, hvor Hamilton han skal ud på hans første rejse. Dorte, Hamilton og jeg, vi skal en tur til Spanien, ned til Malaga, lidt syd for Malaga, hvor unge Alfred han bor. Okay, rolig. Vi skal ned og besøge Alfred fra Brise FC, som vi faktisk har besøgt en enkelt gang. Han kommer hjem senere på året, selvfølgelig lige til Danmark igen, ham og familien, men vi skal ned og besøge dem. Jeg skal lige i gang med at pakke de sidste ting her. Masse sko, træningsudstyr, Dorte har også pakket lidt her. Og lige inden vi tager afsted, så kan jeg sige, at briseshoppen.dk, den er altså åbnet, hvor I kan få fat i. Altså lige to par freestyle sko, som man kan købe ind på shoppen nu. Vi er de eneste i Danmark, der sælger de her sko. De er mega lette, og man sparer 12, for når man køber dem i Norge eller England, eller hvor man kan købe dem, så er der så 12 på, så man sparer så lidt ved at købe dem på briseshoppen.dk. Så har vi også de her Techball-bolte. Den her er selvfølgelig ikke pumpet op. Den er helt ny, men vi er også de eneste i Danmark, der sælger de her bolte. Der er selvfølgelig et begrænset antal, så hvis du skal være sikker på at få noget, så gå ind på briseshoppen.dk. Den her ser tickball-bolden ud, når den er pumpet op. Den er selvfølgelig brugt, så den er en lille smule beskidt. Filmer lige med telefonen her. Store kamera ligger her ned i, så det tager vi frem senere. Løfter du? Så var det. Jeg var selvfølgelig klar til at tage afsted, men så har Dorte glemt Hamiltons flasker. De ligger der herinde. Dem skal vi huske, ellers så kan han ikke få noget at spise. Vi skal jo lige huske dem her, så Hamilton også kan spise. Vi skal flyve klokken 10.50, og klokken den er 8.35. Skal du på et lille tur, hva'? Skal du på tur? Mor er klar. Mor er klar. Så. Jeg bliver altså ankommet. Lufthavnen. Uha, det er kaos i lufthavnen det her. Vi må se, om vi når flyet. Ja, det er ikke sikkert. Det er ikke sikkert. Hvad sagde du, Gif? Skal du ud og flyve? Det er meget svært. Er han sulten? Det er så skal vi afsted, ja. Vi skal afsted. Det er i hvert fald i søvn. Faktisk mislinger. Er det glædet? Du er glædet. Vi kom ind. Hamilton, velkommen til Spanien. Til Malaga. Ja, yeah, du er lige kommet til Spanien. Der er kun få tasker tilbage. Der er 1, 2, 3, 4, 5 ting tilbage, og 4 af dem er vores. Vi er de sidste. Så er vi klar. Lad os komme ud, så vi kan mødes med Alfred og familien. Halløj. Der kommer lys. Halløj. Hej. Tak fordi du gider her også boende. Ja, selvfølgelig. I en uges tid. Ja. Det er jo lækkert det her. Jeg ser, hvordan her du bor i det spanske. Hamilton og Dorte og resten af slænget, de er nede ved poolen. Ej, din far og Theo er nede og spille paddle. Paddle, ja. Og vi skal ned og spille på en bane. Ja, ja. Men lige inden det, så tænker jeg lige, at du skal have nogle ting. Det første, vi har taget med her, det er altså de her freestyle sko, som altså han skulle have to par af. What? Det er så nice ud. Tada! Jeg har to par sko. Sindssygt. Din mor siger, at dine sko er meget slidte. Ja, det er de også. What, de er nice, de her faktisk. Det er dem her, du har brugt det senest. Ja. De er godt brugt. De har også filmet mange gode videoer. Ja. Skal vi se de nye sko? Ja. Så må vi se om du kan lide dem jo. Det er jo de er sygt smag og behag. Helt hvide her. De er ret fede. Ja. Skal jeg lige prøve at se dem på? Ja, jeg prøver at se om du kan passe dem først og fremmest. Åh, nice, man.
Skal vi lige se, om du kan passe dem først og fremmest? Åh, de passer faktisk rimelig godt. Passer de? Ja, det gør de. Så lærer den op. De sidder faktisk rimelig godt. Jeg kan lige prøve. Er I klar til at se? Lifehack. Hør her. Ja. Okay, hvad skete der lige der? Det er faktisk, de er rimelig nice. Sådan her. Prøv lige at hente bolden. Ja, ja. God start. Ja, de er rimelig gode. Man kan sige, nye sko, de skal altid lige spilles til, så man skal altid lige vende sig til dem. Ja, det er sindssygt gode, der. Jeg har da taget en tech-ball-bold med til dig. Hvor nice. Så du kan banke din far i fodtennis hernede. Det glæder mig til. Den skal så bare lige pumpes op. Den skal vi nok få gavn af i de dage, vi har. Den ser fed ud på video, faktisk. Ja, det er den ser også fed ud. Jamen, det er til dig. Nice, mand. Tak. Det var så lidt. De er sygt gode, de her sko her, faktisk. Er du klar? Det er i hvert fald. Så kom ned og lege. Ja. Og se Hamilton. Se, hvad han laver. Hov, er der en, der lige er vågnet? Hej. Er du lige så lur? Hvad? Hej. Hvor dejligt. Om han ligger og soler sig sammen med Dorte og hvor er din mor? Alfred, hvad er det, der står her? Man er ikke vild, at der må hverken være hunden eller bolde. Så du må ikke være her, og bolden må ikke være her. Men det er sjovt, vi så så herovre. Så må man gerne spille fodbold. Det vil sige. Så det er ikke noget mening. Man må gerne spille fodbold der. Nej, godt. Jeg slår sten. Åh, det var tæt på, du knaller ind. Jeg har glemt et pandebånd. Vi skal lige have fat i et pandebånd. Vi skal lige have et pandebånd til mig. Ja, det skal i hvert fald. Vi tager det hvide, der ligger lige bagved. Lækre omgivelser her i Spanien. Lækker sted her, hva'? Mhm. Lækker resort. Der bliver så bygget herovre. Og så er der en lille bane herinde, hvor man kan lege lidt. Ja, der må vi gå hen bagefter. What you doing, Mike? Filmer den. Måske. Okay. Vi spiller til 3 mål, ikke? Ja, mig. Sejren. 3-2 sejr på et hængende hår. Skal vi lige have en kombo? Ja. Okay. Rolig. Hvad siger vi til skoene? Det er mega gode. Det er faktisk... Ja. Det klæder dig. Hvide, det klæder dig. De så også virkelig godt til foden. Jamen, det er de samme, vi har på. Mener jeg bare lidt mere slidte. Ja, du kom på ferie, hva? Ja, du kom på ferie. Ja, i Spanien. Ja, du skal lige, men nu har du ikke, ja, du har ikke noget tøj på næsten udenfor. Nej. Ja, det er første gang, hva? Det er så varmt. Så er første dag i Spanien sluttet. Ja, du har været med flyvetur. Ja, dit første fly, og du hyggede dig. Du var rigtig, rigtig god. Vi var lidt nervøse for, at du ville skrige rigtig meget, men du klarede det så godt. Ja, du klarede det meget bedre, end vi havde forventet. Så I kan godt glæde jer til en masse videoer hernedefra. Vi håber selvfølgelig, at I har nyttet at se med. Husk at like og abonnere på kanalen og gå ind på briseshoppen.dk. Der kan I få fat i alt det her udstyr, I har set her i videoen og en masse andet. Ellers vil vi bare takke af for i dag, og vi ses til en masse videoer her nede fra Spanien. Hej. Alfred, hvad er det, der står her? Man er ikke vild, at der må hverken være hunden eller bolde. Så du må ikke være her, og bolden må ikke være her.